Siden jeg var barn har jeg altid været dybt fascineret af fotografiet. Jeg mindes, jeg altid har rendt rundt med et kamera i hånden. Og nu er der altså bare taget endnu mere fat. Nu har jeg startet min egen lille virksomhed, der hedder Livs Vision, hvor jeg foretager de fleste fotografiske opgaver. Det, der er så fantastisk for at fotografere for mig, det er fordybelsen i det. At jeg kan få det helt rigtige udtryk fra den. Og der er den tid, der skal bruges for den, der skal portrætteres, så man kan få den helt rigtige følelse og den helt rigtige virkning fra det billede.